Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Overwatch. I dag der har vi en masse russere nede i fælleschatten, og så har vi ham her, Useless American Beep Noobs. Men det er jo bare Overwatch i sig selv. Vi har her Anna, Bastian, Brigitte, Diva, Doomfist, Genji, Hanzo, Junkrat, og nu er det simpelthen tid til Lucio, vores helt egen DJ, som godt kan lide fodbold og hockey. Whatever! Og jeg har simpelthen det her jazz skin på, som udkom i Overwatch One Year Anniversary. Og det er jo selvfølgelig bare super fedt, for det ændrer simpelthen på hans musik og gør det mere jazz. Og ikke udover det, fra skiftet fra dubstep til, til jazz, så ser han jo også rimelig cool ud. Prøv lige at se det der, altså. Det er jo det her. Eller det her. I think this one is the winner. Yes. Vi starter simpelthen på Nepal. Som Lucio. Det er simpelthen... Så bliver det næsten ikke bedre. Åh, ja. Vi har en insta-log på Brigitte. Men jeg kan egentlig ikke blame ham. Hold op, jeg ser smart ud, mand. Let's go. Lad kræfterne fra dagens kommentar suge ind i den her video her. Fordi det er jo en del af den her serie. Og jeg er rigtig glad for, at I synes godt om den. Der bliver ikke sådan super meget respons på, på Junkrat videoen. Men lad os håbe, at serien ikke allerede er døende. Fordi de andre, de har klaret sig rimelig godt. Sådan, som I bedre end mine livestreams nogle gange. Især den Brigitte-video, den er simpelthen stigende i visninger. Han bruger det der bug der, whatever, det har de stadig ikke fikset. Hold det op, mand. Ligger de og sover? I don't know. Whatever. Lad os komme ud i det. Skal man lige speedboost? Sådan der. Let's go. Okay, hvad har vi? Vi har... Okay, jeg bakker bare lige bagud. Jeg bakker bag. Lad mig overleve. Never mind. Det var vinder godt, det der. Ej, han ramte bare mig hele tiden, altså. What? Okay. Hvad har vi her? Lad os lige se. Halløj. Væk med dig, Ab. Så, nu stopper det. Nu stopper. Stop. Vi healer jer alle sammen. Jeg prøver at holde jer i live. Come on. Okay, jeg er den, der er smuttet. Goodbye. Oh, thank you. For at skubbe mig ind i spawn igen. Det er jeg super glad for. Hvordan kan det være, at vi bliver totalt flæsket her? Det er simpelthen ikke sjovt. Det er bare ikke okay. Reinhardt reddede os, men offrede sig selv. Meget trist, men god historie. Sådan der. Diva, hvad vil du gøre nu? Når jeg lige skubber dig til side, så du ikke kan få løftet dit team. Let's go. Okay. Vi tager simpelthen objektet nu. Væk med jer. Let's go. Og så healer vi simpelthen så mange vi overhovedet kan lige her. Og så er det bare ud med dem. Ja. Let's go. Det er så et større problem, det der. Jeg er den, der er smuttet. Og så går vi ind igen. Yeah, boy. Sådan der. Vi er on fire. Yeah, boy. Og vi er simpelthen armor på grund af, vores Brigitte har brugt ult. Det er simpelthen nice. Det gik godt. Der var det os, der totalt flæskede dem. Det er jo selvfølgelig super godt. Lad os lige wallride en lille smule her. Lad os lige bakke bagud her. Bakke bagud. No, jeg skal ikke den vej. Jeg skal ikke den vej. Jeg tager lige en anden vej her. Okay, Reinhardt, du er her for at beskytte mig. Og det takker jeg dig utrolig mange gange for. Åh,
Okay, jeg er den, der smuttede. Farvel. Så godt. Jeg skal lige have jer andre med her. Let's go. Nej, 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 ud igen. Ud igen, og så bare hele så meget som overhovedet muligt. Ah, løb! Ej, I løb ikke. Come on. Der var en diva-bump. Den springer altså i luften. Og det gør altså ondt. Det gør en smule ondt. Let's go. Okay, okay, okay. Okay, let's go. No, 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 no. Væk. Ja, yeah, boy. Vi holder jer alle sammen i live. Væk med jer. Væk med jer. Nej, Reinhardt. Oh no, jeg kunne ikke boost heal. Jeg kunne ikke boost heal. Ej, hvor er det trist. Åh, væk med jer. Nej, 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 nej. Jeg vil ikke dø. Åh, jeg er død. 6 player kills streak. Come on. So close. Yeah, Reaper. Nej, Reaper. Why? Skyd dem, skyd dem, skyd dem. Gå efter Winston. No. Please. Hold jer i live, hold jer i live. I kan godt. I kan godt. Jeg er på vej. Jeg er på vej. Så er jeg. Og jeg healer selvfølgelig så mange af jer som overhovedet muligt. Sådan der. Til jer, der slet ikke forstår Lucio, han har et... I kan måske se den gule cirkel her, der følger efter mig. Ja, det er mit area of effect. Så alt inden for den cirkel her, får den effekt, som jeg har sat på. Lucio, han kan så skifte imellem speed boost og healing. Okay, okay, okay. Diva, stop det der. Væk med jer. Og så kan vi gå ind igen. Jeg skulle reload. Det var jeg kaldet. Løb. Og så går vi ind igen. Vi går ind igen. Og så bruger vi... Så bruger vi beatet. Og... No, Winston. Det kan du godt glemme det der. Du kan godt stoppe det. Stop det. Sådan der. Han skal ikke op på den side. Åh, han døde. Øv, bøv, bussemand. Vi vandt første runde. Meget, meget, meget intens kamp her. Åh, ja. Super. Nu går du op og bugger spillet igen. Yep. Clearing the area. Går du op og gør det igen? Det er simpelthen... Underligt bug det der, men whatever. Whatever. Hockey. Okay, okay, okay. Nu er vi klar. Vi er klar, vi er klar, vi er klar. Let's go. Åh, jeg synes det er sjovt at spille Lucio. Simpelthen fordi, at du kontrollerer rimelig meget som Lucio. Så kan du sådan... Meget decision maker. Det bare... Går vi ind, speedbooster vi, eller skal vi spille lidt mere passiv og heal lidt mere, og alt det der, you know. Okay, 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 okay. Hey, hey, hey. Lad os lige heal vores Roadhawk. Åh, jeg var ved at blive pulled. Jeg var ved at blive pulled, men jeg kan heldigvis wall ride, så jeg klatrer der bare lige op igen. Skubber jeg ham ud? Nej, hvis... Den var ondskabsfuld, den der. Står vi lige her bag Baryon. Vi har en Tracer. Efter en. Det dropper jeg. Let's go. Så, nu er vi aggressiv. Kom så, aggressiv. Lidt for aggressiv. Så. Nu healer vi. Let's go. Åh, det går godt, mand. Åh, ja.
Vi har et godt hold her. Et meget godt hold. Jeg skal lige se her. Åh, der speed boosted Roadhog alt. Det er simpelthen også bare ondt. No. Ej, du død. Åh, ja. Let's go. Nej, nej, vi skal lige heal. Lige heal. Så er vi dem, der er smuttet. Se, så jeg lige... Jeg lige bragt dem ud i høj fart. Her. Det er jo... Det er mega fedt at spille Lucio. Åh. Let's go. Det er måske alle andre end mig, der skal gribe fat i Roadhog. Fordi jeg kan da bare komme op igen. Hvis jeg altså ikke stikker til Wallride lige nu. Kom så. Så er vi reddet. Ej! Det har været et godt skub, men jeg er fucket op. Ew. Ud med dig, ud med dig. Nej. Nej, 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 vi taber. Vi taber. Oh. Vi må ikke tabe punktet her. No, vi bliver simpelthen destrueret. Kan jeg vide, hvem der får play of the game her? Åh, ja. En af vores teammates livet. What? Why? Nu har vi en Doomfist i stedet. Hvad havde vi før? Var det ikke vores... Det var vores Rezzer. Det var da vigtigt. Nu får vi en Doomfist i stedet. Åh, nej. Tilt. En Russer i stedet. Åh. Nej, okay. Måske lidt for aggressiv. Nogle gange. Men Ja, meget aggressiv. Hej, Russer. Nej! Jeg bliver bare bragt ind i kamp igen. Ej, nu skal jeg stoppe. Det skal jeg stoppe med. Jeg frower lige nu. Hvad sker der? Reaper, han distraherer. Så kan vi komme ind. Let's go, let's go, let's go. Yes! Ej! Jeg puttede lige tryhard mode på, så jeg kunne få en ud over, men så lige som jeg buffer, så... Han begik lige selvmord. Ved at hoppe ud. Good job. Okay, okay, okay. No, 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 no. Never mind. Orisa er lidt træls. Hvordan var det mig, der vi ramte? Ej. Undskabsfuldt, mand. Vi er nået lige præcis ud af døren. Nu står jeg simpelthen 1-1. Det var igen en meget intens kamp. 99-100, det var det også sidst. Lad os se, hvordan vi klarer det her. Hvad map bliver det så? Det bliver det map, hvor du ikke kan boobe nogen som helst ud over. Ej. Men... Hvordan skal vi... Ej... I det mindste har jeg guldig healing. Det er altid noget. Okay, okay, okay. 3 sekunder tilbage. Let's go! Fuld fart fremad. Okay, hvad er vi op mod? En Moira og Winston og Farah. Sådan lidt af hvert. Brigitte og Diva. Åh, nej. Heal, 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 heal. No! Ej, altså.
Hvad er dog det for noget? Kom så, Brigitte. Kom med. Vi healer lige så stille. Stop med at dø til Widow. Jeg tænker bare, at jeg er den, der er smuttet. Der er skadet russeren. Så får vi en ny. Om det er en god eller dårlig ting, det kan jeg ærligt ikke svare på. Ja, jeg skal væk. Jeg skal væk, jeg skal væk, jeg skal væk. Godt, så hvad får vi så nu? Vælg en hero, vælg en hero. Kom så. Diva, okay. Bedre end det vi havde før. Jeg er klar til at engage, når I er. Og i stedet for at engage, så croucher vi bare. Det er også fint. Rally to me, ja. Okay. Let's go, let's go, let's go. No, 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 no. Ej. Come on. Hvad skal der ske? Er vi virkelig ved at tabe det her? No. Det gik ellers så godt. Åh. Ej. GG. Med mindre at Genji kan sådan dræbe dem alle sammen. Det kan jeg ikke. Øv. GG. Well. Det sker nogle gange. Nogle gange så får man bare en lever. Og så alt andet det thrower. Whatever. Jeg synes det var udmærket. Hvis bare jeg fik så mange nogle flere af de kampe der er. Så nogle virkelig intense nogen. Det ville være fed. Men tusind tak fordi I ser med. Vi ses selvfølgelig næste gang.